Knight Rider. Det der historien om en mand og hans bil mod en anden mand og hans bil. David Hasselbeck er manden, som kører bilen og smiler til pigerne. Wow. Han er en helt. Ding. That's right. Edvard Mulhar. Bam. Yes. Hun er ikke så vigtig på filmen. Og det er bilens gengæld. Det er Rebots bil. Yeah. David Hasselbeck. David, kan du huske den anden bil her for lidt tid siden? Hvad snakker du om, Rebot? Jeg kan da ikke huske noget om nogen bil. Kan du ikke huske den lederlige bil? Nå ja, Rebot. Den kan jeg godt huske. Var det ikke den, som voldtog en hel børnehave? Og prøvede på at forulempe dig i dit bagagerum? David, din klamme stodder. Mekaniske piklort. Men David, jeg kan fornemme på min radar, at den er i nærheden. Og jeg tror, jeg er bange for, at den kommer efter os. David, hør du overhovedet efter, hvad jeg siger? Det er ikke min røv, det går ud over. Den kommer efter dig bagefter. Shit, så må vi jo hellere ødelægge den. Afsted, Rebot. Gratis. Jeg synes også, den kører utrolig stærkt. Den er meget god, den her bil. Øj, tjek alle de her knapper herinde. Hey, prøv at tjekke det her ud. Tape. Like Tarzan, I be tossing and forcing, my style is awesome. I'm causing more family food than Richard Dawson. And the survey said you're dead. Baby flying guillotine chops off your fucking head. Det er en god musik, den her. David. Vrun! Du vilde himmel. Bilen er levende. Det er måske. Prøv at trykke på den røde knap. Hey du der. Vidste du godt, jeg er fra Jylland? Hvad fanden snakker du om? Jeg er i gang med en biljagt, og den anden er ved at slippe væk. Skal du have fræk i fiskens nær, du er anholdt. Satan! Hej piger, I har vel ikke set en sort bil med stiv pik derovre? Nej, men må vi ikke få den autograf? Okay. Ej, hvor var han mærkelig. Hey, hvad så, Kælling? Har du set en stor sort bil? Ja, jeg er faktisk en mand. Slap dog af, mand. Idiot. Hej du der, du har ikke solgt nogen kager til en bil for nylig, vel? Hvad fanden snakker du om? Hey, dig med den flotte matroshat. Kom herover. Okay. Hvad vil du? Knippe.
Au, lad være, stop! Er du klar over, at du er ved at dyrke sex med den berygtede børnelokkerbil? Fortæl, hvor bilen er, ellers så spørger jeg dig! Ej, hold op, du må ikke slå mig. Jeg ved slet ikke, hvor bilen er. Jeg lover, jeg ikke ved, hvor den er. På Spider-Matros, sømands. Hvis du lyver, så får du min læderjakke i røven. Dring. Hallo. Claus, hjælp mig! Claus! Kan I så stoppe det der? Kan I? Du kan ikke gøre det mod min kæreste, mand. Stop, mand. Stop. Det tror jeg ikke, fordi at lige nu har jeg min Kirsten helt op i røven på hende. Og bagefter har jeg tænkt mig at sprøjte en klistret masse moseolie i ansigtet på hende. Nej! Åbn døren! Åbn døren nu! Det er godt nok hot herinde. Dine hovedøs. Du nyder det jo. 125 grader herinde. Undskyld, Claus. Det er okay, skat. Det er ikke din skyld. Claus, du må da godt være med, hvis du har lyst. Yippie! Nu skal du høre, Rebot. Det værste i verden, man kan kalde sin fjende for, er en po. Nu går jeg i attack mode. David Hasselbeck is losing 2,333,454,576. Hvad fanden skal det betyde?